Der er fokus på vores energiforbrug. Nogle mener, at de eksisterende energireserver er meget begrænset. Andre mener, det er afgørende, at vi begrænser vores CO2-udslip af hensyn til klimaet. Men næsten alle er enige om, at energipriserne vil stige. Spørgsmålet er kun, hvor meget. Heldigvis er det muligt for almindelige husejere at gøre en forskel. Vi kan i høj grad gøre os uafhængige af de stigende energipriser, samtidig med, at vi bidrager til et bedre miljø. Med solceller kan man producere sin egen elektricitet. Endda overraskende meget, selv i Danmark. Samtidig er solcelleindustrien den hurtigst voksende industri i verden. Det betyder, at cellerne har nået et prisniveau, hvor investeringen for alvor bliver attraktiv. Bjarne Juul Andersen besluttede for et par år siden at flytte til naturskønne omgivelser ved Randers. Beliggenheden betød restriktioner i forhold til tagkonstruktionen, der ikke var optimal i forhold til solceller. Alligevel besluttede Bjarne, at et solcelleranlæg skulle være en del af det nye hus. Den vigtigste grund til, at vi valgte solceller, det var, at vi på lang sigt kendte økonomien og omkostningerne ved at bo i huset. En ting er kreditforening, en anden ting er driftsomkostninger. Og det var vigtigt for os, at driftsomkostningerne ikke var afhængige af de konjunkturer, som kom til os udefra. Og når vi har valgt solceller, så skulle vi kun købe en meget, meget begrænset del af vores energiforbrug udefra. Og det vil sige, at vi er stort set næsten selvforsynende i dag. Også for Kurt Olsen i Jellinge har økonomien været et vigtigt punkt. Med udsigt til at gå på pension inden for 10-15 år, har det været afgørende, at energiudgiften ikke blev en uforudsigelig byrde. Vi anskaffede solcellerne på grund af, at vi vil spare energi, og vi ved jo, at energipriserne stiger. Vi ved ikke, hvor meget, men de stiger helt sikkert, og så vil vi have en stabil pris på energi, og det har vi ved solceller. Et nybygget typehus tæt ved Aarhus har også fået solceller. For ejeren Jesper Mathisen er elmåleren pludselig blevet en overraskende vigtig del af hverdagen. Ja, alt den stund, at vi har en daglig produktion af el, jamen det giver opmærksomhed. Vi er ude og kigge i skabet hver dag, det er jeg i hvert fald. Når jeg kommer hjem fra arbejde, det første jeg gør, så gør så flår jeg skabet op for at se, jamen kører måleren nu den rigtige vej. Andre familier har PlayStation, vi har en elmåler, der kører baglæns. Vi har fået fokus på ting som om lys er tændt eller slukket. Der er fokus på standby-apparater. Vi holder også øje med, når vi køber hårde hvidevarer, det gør man, når man bygger et nyt hus, at så skal det ikke være sådan alt for strømslugende. Så jeg tror, den afledte besparelse, der ligger ved at have solpaneler, det er nok mindst lige så stor en del som den produktion, som selve panelerne spytter fra sig. Mange tror, at placeringen af solceller er meget kritisk. Men solceller producerer strøm både for direkte og diffust lys. Det betyder i praksis, at man kan have anlæg, der er orienteret hele vejen mellem øst over syd til vest, og med en hældning på mellem 20 og 60 grader, uden at miste mere end højst 20% af ydeevnen i forhold til den optimale placering. For mange er det ikke kun økonomien, der spiller en rolle, men også æstetikken. Muligheden for at integrere solcellerne smukt i husets design var afgørende for Kurt Olsen. Solcellerne, som vi skulle have integreret i vores hus, var vi lidt skeptiske over for, hvordan det ville komme til at se ud. Men efter vi har fået det monteret, der er det bare perfekt. Det passer
til huset, og det gør faktisk huset kønnere. Og det er ikke kun noget, vi siger, det siger alle, der kommer forbi. I Fredericia ligger Sten Kramer Jensens nybyggede hus. Sten har bygget et ekstraordinært hus og ser en række fordele ved at installere solceller i nybyggeriet. Mit råd til folk, som ønsker at få et solcelleranlæg, imens i tilfælde af, at de er ved at bygge et hus, det er, at de skal tænke det ind med det samme. Fordi det bliver mere besværligt, hvis man gør det bagefter. Omvendt, så kan man sige, at hvis man har et hus, så er det er i hvert fald vores egen overvejelse nu, så er økonomien så god, at jeg tror, man skal gøre det nu. Altså fordi, at panelerne lige er faldet til næsten det halve i pris i løbet af de her sidste 2-3 år. Så økonomien er lige nu rigtig god. Sten Kramer Jensen er også ekstra opmærksom på energiforbruget, fordi alle data for solcellerne gemmes. Der går sport i at reducere for eksempel computerens strømforbrug. Og selve installationen, der transformerer solcellernes strøm til elnettets, fylder ikke meget. Altså vores erfaringer med vores solcelleranlæg, de har været positive på den måde, at både i installationen og i driften her nu i 2 år, jamen der har der slet ikke været nogen problemer. Det har været meget nemt, og vi har været sådan prøvet en del forskellige ting i det her lavenergibyggeri, både fordi vi har haft en varmepumpe, eller vi har en varmepumpe, og den har der været noget bøvl med at køre ind, og vi har noget vandopsamling og vandgenvinding, det har der også været lidt bøvl med, men solcellerne, de har godt nok været nemme. Dem har vi sluttet til, og så har vi ikke rørt ved dem siden. De økonomiske fordele. Det er meget lave vedligehold, og den lange levetid gør solceller til en meget attraktiv investering. I et større perspektiv er solceller den eneste vedvarende energiform, der producerer elektricitet, og som let kan indpasses i et bebygget område. Solceller er alternativet, der både gavner den enkelte, samfundet og jordens klima.